Hej alle sammen. Og ja, det er en ny mission. Med Sabal. Give him some morphine and turn off that fucking radio. Hold da kæft. Åh, hvad sker der? Shit. What happened to him? He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Nå ja, jeg tror det er der, hvor jeg skal op til klokketårn. Og det tror jeg også, jeg vil lave video med, hvor jeg bliver ved med at gå op i klokketårn og sådan. I can do it. Way to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall. I promise. I won't. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Nå. Hvad gør vi så nu? Nå, vi tager hen til klokketårnet. Jeg tror, ja, den er der igen, den her. Så skal vi på tur ind til klokketårn. Og den her, den er sværere end de andre klokketårn, fordi der er der nogen, vi skal dræbe og sådan. Der skulle klare den første gang, der kunne ikke finde ud af, hvad jeg skulle gøre og sådan. Så jeg havde hele tiden gæd i det. Men jeg håber, jeg kan huske det nu, hvordan man skal gøre. Nå, det her. Okay. Det kan vi godt bruge, tror jeg. Og der er også noget, vi kan bruge. Tak. Og vi kan også have gribekrogen. Og så kan vi også lige undersøge ham her. Og det er enemien. Nej, han er død. Fuck. Okay. Så kan vi gå op. Det er spændende, det her. Hvad er det så nu, jeg skal her? Ah. Og så bum. Au. Og hvad er det? Nej, vi beholder den her. Jeg tror, der er nogen af det her. Så vi skal... Ja, der er der. Vi skal lige passe lidt på. Okay, der er en... Gunfire! Cholo!
klokketårn. Okay, ja, det ved jeg godt. Jeg har gjort det før. Så går vi op. Den er faktisk ikke så svær, som jeg husker det. Det var bare, jeg havde lige startet spillet dengang, ja, så jeg vidste ikke lige, hvad man skulle gøre, så jeg skulle også lige kigge nogle YouTube-videoer. Og nu laver jeg selv YouTube-videoer, så I kan se, hvordan man gør. Vi går hurtigt, og så... Bum! Bum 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 bum. Nu er jeg snart deroppe. Jeg er snart... Nå, så er jeg deroppe. Det var faktisk hurtigt. Det tog ikke særlig lang tid. Klokketårnet befedte en ud af 17, tror jeg det var han, der stod. Men ja, det var det. Og tak fordi I så med. Og jeg håber, I vil like min video og subscribe mig. Hej hej.